Efter at grundloven kom i 1949, og der blev indført demokrati i Danmark, der var der stadigvæk dele af Danmark, hertugdømmerne Slesvig og Holsten, som havde et enevældigt styre. Og de ønskede at løsrive sig fra Danmark og blive en del af Preussen, hvilket ledte til Slesvig-krigene i 1864, hvor at vi havde Preussen og Østrig på den ene side og Danmark på den anden side. Og Danmark tabte slaget og mistede Slesvig og Holsten til Preussen. Den 5. august 1914 forlanger Tyskland, at der bliver anlagt miner på hele siden herude langs Østersøen, sådan så at englænderne ikke kan komme gennem de adgangsveje, der var i Østersøen. Det stiller Danmark over for et meget svært valg, for siger man ja til tyskerne, så viser det over for englænderne, at man er på den tyske side, og siger man nej til tyskerne, så risikerer man, at Danmark bliver besat. Det endte så med, at danskerne siger ja til, at der bliver anlagt miner, og det er så også fra englændernes side, det er fuld forståelse. Og her har vi et billede af Hitler, som blev udnævnt til rigskansler i Tyskland, og deraf fik han magten. Den udnævnte han til at starte en verdenskrig, som blev indledt i at invadere Polen. Han havde besat Polen også. Vesten samlede sig der i sine styrker for at bekæmpe nazismen og Hitler. Hitlers regime det sluttede i 1945, hvor krigen sluttede med, at han døde. Under 2. verdenskrig, der var det blandt andet den socialdemokratiske Thorvald Stauning, der var statsminister, og han førte en udenrigspolitik, der var neutral. Det var den i hvert fald i princippet, men i realiteten så gav den faktisk efter for tyske krav. Den radikale udenrigsminister Peter Munk, han står stadig som eksponent for den politik, der blev ført, og det bliver så også kaldt for det Munkske system. Peter Munk, han var meget imod at bruge militære midler, og han mente, at den danske oprustning, den kunne føre til en øget trussel fra Tysklands side. Han mente i hvert fald, at Danmark de skulle holde lav profil, sådan så de ikke provokerede nogen som helst. Billedet her viser en bataljon af tyske soldater, der invaderer eller besætter Danmark. Det kender vi tilbage fra besættelsestiden 9. april 1940. Danmark ville egentlig hellere have en skandinavisk forsvarspagt mellem Norge, Sverige og Danmark. Men planen om fælles militær samarbejde mellem de tre lande fra september 1948, der blev forhandlinger herom, de blev ført i den skandinaviske forsvarskomité, og de brød sig sammen her i 1949. Herefter Danmark og Norge, de tilslutter Atlantpagten, mens Sverige formelt fastholder landets traditionelle neutralitetspolitik. Billedet her viser de første lande, der er med i NATO-rådet. Det viser simpelthen medlemmer, der sidder foran deres repræsenterede flag. Og kigger man i midten, ser man en tom plads, og det formoder vi er Danmarks plads, som eventuelt kan symbolisere Danmarks manglende mandat i NATO-rådets beslutninger, og kan heraf tildrages en perspektivering til fodnotepolitikken. Billedet her viser så 2 danske F-16 fly, som er med omkring NATO-oprustningen, som skulle ind over det. Det var så med til, at Danmark var nødt til at bruge 3 gange så mange penge på forsvarsudgifter militært. Og kortet her viser så med de blå lande, som er de vestlige lande, de grå, som ligger lidt for skudt. Så har vi Schweiz og Østrig, Irland, Sverige, de er de neutrale lande, og så Sovjetunionen, som er den røde del. I 1979 der sker der det, at NATO vedtager den såkaldte dobbeltbeslutning, der går ud på, at der skal være et rigtig stort antal af mellemdistanceraketter, der skal opstilles,
og det skal så være med atomladninger i Vesteuropa. Og det gør man, fordi at Sovjetunionen de har tilsvarende opstillet nogle raketter. På det tidspunkt der havde vi en socialdemokratisk regering i Danmark, og de stemmer så godt nok lidt tøvende ja til de beslutninger, der bliver taget i NATO. I efteråret 1982 der er der så regeringsskifte, hvor at Socialdemokratiet så fungerer som oppositionsparti, og så ser de så de her konsekvenser, der har været af at have sagt ja til at få opstillet mellemdistanceraketter med atomladninger. Så derfor så ender det med, at Danmark de får et forbehold i NATO, hvor at man ikke har mellemdistanceraketter eller atomvåbenladninger her i Danmark. Og det er så også det, der menes med fodnoter og fodnotepolitikken. Det er bare, at Danmark de har forbehold i NATO, ligesom vi også har forbehold i EU. Den kolde krig slutter med, at Sovjetunionen og det kommunistiske styre falder i omkring 1991, men allerede i 1989, der falder Berlinmuren.